står med Jakob fra Grumpenetters. I er nomineret i aften til en pris. Det kan være, at I lige skal fortælle den uvidende lytter, hvad det er, I er nomineret til. Vi er nomineret i den kategori, der hedder Alternativ. Og jeg tror, Alternativ, det må være i forbindelse med Heavy Rock, fordi vi er Alternativ på den måde. Vi er, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er sådan, vi er meget lette at lytte til. Vi er gode til at drikke fadøl til. Vi er bare på glade drenge, der spiller rock'n'roll. Og der var en anmeldelse i stedet, jeg tror det var Gaffe, hvor de skrev, at vi var et par gutter, der var sluppet løs i musiklokalet. Og så legede vi. Og det rammer sgu meget godt. Det er sådan et tiltag, som Steffen Jungersen og Martin Jessen har fundet på, ja. Og jeg synes, og det må jeg sige, altså det er en af de ting, der betyder for noget for. Steffen og Martin betyder så meget for den rock'n'roll musik, altså. Fordi der har været en undergrunds, altså det der med at sige, at rock'n'roll ikke eksisterer, sådan, det fungerer jo. Der har været Grammy Awards og sådan noget med meget, meget lidt rock'n'roll og meget, meget pop. Og der synes jeg, at Martin og Steffen har sørget for, at der er kommet en scene for rockmusik. Og det synes jeg er helt fantastisk. Og hvis jeg ydmygt skal sige noget, som jeg, det fedeste, det er at være med til det. Og få lov til at være med til det. Jeg elsker det. Jakob fra Grumpenetters. Vi vil ønske jer alt muligt held og lykke i aften. Tak. Ha' en god aften. Yeah.